Kære seere, vi er i dag taget til Kerteminde-egnen, hvor vi skal lave fisk. Nærmere bestemt havørred. Og netop disse vande ved Fyns Hoved er et mekka for havørreden. Og så gør det jo ikke noget, at det er så kønt. Men først skal vi have oparbejdet den gode appetit. Og her er margueritruten det rigtige og fint afstemte valg. Hvor meget der skal bruges afhænger helt af, hvor de befinder dem i Danmark. Men tag bare rigeligt på vejen til Kerteminde. Der er 3.500 kilometer at tage af. Og så får de set noget af den smukkeste natur i Danmark. Til forret har vi valgt fluen, fordi det nærmest er obligatorisk i forhold til havørreden. Også her gælder det, at kvalitet og omhyggelig tilberedning giver det bedste resultat. Hjemmelavet er klart at foretrække. Men i dagens anledning har vi snydt lidt og købt forretten som færdigret. Uha. Til gengæld er der ingen nemme løsninger, når det gælder hovedretten. En havørred serveres jo ikke sådan uden videre. Der skal gøres en indsats, og det kræver ofte stor tålmodighed. Men så er belønningen også tilsvarende stor, når den skal tilberedes og nydes. Og det gøres bedst lige på stedet. Samtidig har det den fordel, at ingen bagefter helt kan bevise, hvor stor den fisk egentlig var. Bon appetit!